Der kommt. Ja, det der er sådan noget lort. Ja, den har sit ud af, tror jeg. Fundet det. Ja, hvor mange er det? Nu går det ikke derovre skyder. Der er bare skyder ind i pump. Hvor er det? Der har været lidt brændt herinde. Kan du se? Ej, ja. Det gør vi heller ikke. Den anden side. Ja, vi skal lige se her. Oh, ja. Nå, der er det værd. Der er lidt kontor her. Jeg har lige fået et chok af en due, mand, og så kommer du. Jeg ser helt guldgysninger. Var det? Var du kommet ind derovre, mand? Hold kæft, det chok, jeg fik. Jeg smadrer dig, mand.
ikke kuldegysninger. Det er fordi, der var en anden indgang. Og så gik... Bare det. Og kom ind derovre. Oui. Nå, hvad er det? Der ligger grise ude. Nej. Oh. Jeg kan komme igennem. Virker den? Ja, jeg vejer 800 og... Jeg vejer for meget. Jeg kæmper sig. Det blev af. Ja, ude af vinduet. Hvad er der? Den der hen over øjen. Nej. Ja. Det må vi lige kigge på. Skal vi fortsætte herop? Vi har været nede, tror jeg. Ja. Vi skal lige gå ned igen. Eller gå rundt herop. Skal jeg stue? Ja. Igen. Har du været herinde? Ja, der var kommet fra. Var du her? Det er friskt. Ja, jeg kan ikke have det. Hvad er det nu? Måske videre ned. Thank you.
Jeg går hjemme. Det var det, vi var lige før. Den er støttet sammen. Ja. Okay. Bare hold døren, vi skal herop. Hvad fanden er det der nu? Vi skal lige der nu. Hvor er det hernede? Det er lige sådan et gammelt værksted. Det er til at rette nogle maskiner eller sådan. Er Kim syg på torsdag? Ja. What the fuck? Har vi helt oppe? Jamen, jeg kunne komme lige op. Nej. Jo, men du. Hvad er det? Men det så vi jo lige. Hmm. Vi så lige om den her. Fedt, så kan jeg ikke se noget. Vi er oppe under taget. Du er da ikke kommet længere op. Jo, det kunne man jo. Jeg så en trappe. Ej, hvor planagtigt. Så lad os tjekke den trappe her. Jeg troede, jeg var overtaget lige før. Okay. Nu vil jeg ikke komme højere op. Kan vi se? Fuck, hvor syre. Du skulle meget kunne udsigt, hvad? Ja, faktisk. Og så må min tilhus se også højere. Hvor? Hvor er det? Tag med hænderne. Der er ikke noget. Nej. Er det sådan noget kælder? Gamle kølerum. Nå, lige nu er hun
Det skal da ikke være. Hvor er der masser af tid. Jeg skal lige kigge. Cool.